Jeg hedder Flemming Edal, og jeg er formand for Sønderborg Handicapidræt. Og foreningen er målrettet handicappede borgere i Sønderborg som personer med særlige behov. Foreningen er som sagt en idrætsforening, hvor vi kan tilbyde for tiden 13 forskellige idrætsgrene, hvor alle kan være med, næsten alle, som har et eller andet form for handicap. Foreningen skaber værdi ved at sørge for, at der sideløbende med, at der også er idrætsaktiviteten, at der samtidig med er et godt og socialt samvær, som inkluderer alle. Hvis man ønsker yderligere oplysninger om Sønderborg Handicapidræt, så kan man gå ind på vores hjemmeside, som er www.s-h-i.dk, og her kan man finde alle relevante oplysninger, herunder også kontaktpersoner. Tilmeldingen kan ske via hjemmesiden, hvor der findes et indmeldingsblanket, men man kan jo også altid kontakte mig på telefonen 74 3x42 eller e-mail edalaffamilie.tele.dk.